Nej, Kasta det är samma. fötter har du syd. Starter med SUJE. Han lige herovre. 1982 tror jeg. Fan. Eller prøv lige vent, vi skal lige tjekke. Og jeg skal køre den røde traktor, du skal køre den blå. En god Kasper. Et lille SUJES 1982 S. Kør den blå. Kan du tømme os, eller hvad? Men kan den ikke få mere i, eller hvad? Ikke vende. Leon her. Er du med over engang kan tåle dem, så jeg bare lige over dem. Ja, vi skal blive blom. Det er lige, vi bliver træt til at gerne være. Hvorfor er du din lastbil her? Vil du bare kunne reach mig, når du ikke bare hjem den der? Det skal vi gøre. Vi har kun 17'eren, så er værlig. Eller han har. Jeg skal nok til casen, Lotte. Men jeg har kun 17'eren. Det er sådan en situation, synes jeg. Kan du måske skrue lidt højere op for din mic? Ja, undskyld ikke, se skærmen. Mikke? Er det her bedre? Mikke? Ja, er det her bedre? Okay, what the bill? Okay, det her det er meget bedre, så det håber jeg da. Mikke? Ja? YouTuber, de ignorerer alle dem, der er det gør jeg ikke. Jeg synes, de er nogle gode ser jeg, ja. På grund af så hvis de gerne
blive smidt op som kommentaren. Mikkel, kommentaren. Ham, dagens kommentar, det er en, der hedder Black Halvor, tror jeg. Eller, jeg ved, hvad hans første navn hedder, men jeg ved ikke, hvad hans bedste navn synes jeg. Mikkel, det er altid der, hvor han hedder Tratse. Hvad? Det er altid der, hvor han hedder Tratse, der. Hvor er jeg der? Ja. Hvad er hans første kommentar? Hvad? Har du fået nogen kommentar? Nå, der er ikke nogen, der er skrændt ud endnu. Jamen, hvad han har skrevet? Eller på lønt. Prøv se, Markus, der er ingen kommentar derop. Og der er ingen seer. Der er rødt en boks derop, der siger, nej, der er ingen kommentar. Hey Mikkel, skal trække noget, eller skal majtisken rykkes? Hvor han er lige? Mark nummer 5. Har 16. Jamen, det er der, hvor vi har fået det her. Jeg ikke aner, hvad var, men det er der, vi fik det der fra. Skal vi købe Mark nummer 17? Ja. Gør det bare. Er det ikke korn, der er på den? Kom an på, hvad der lige er på den. Hvad er det, jeg kommer nu? Men i Danmark kommer altså den her vej bag. Jeg kan huske det her. Ja. Jeg kommer lige hurtigt hen til nummer 17. Har du købt den? Nej, jeg ved ikke, om jeg har råd. Det er sikkert. Ved du, om det er korn i? Jeg synes ikke, det er meget ret meget korn. Ah! Der er lang vej nu, du. Hvad koster den? 1,2. 1,2 millioner. Hvor skal vi hjem? Jeg ved ikke, hvis vi hjemme rundt den. Vil I prøve at se, hvordan den kører? Mhm. Årh, det er ikke grund af, at den ræste, men den er meget kæreste. Den er meget kæreste. Jeg har ikke råd til at ligne dig. Ej. Hvad fanden du har... Se, hvordan den skal ud og køre. Okay, jeg har vejen. Nu har jeg vejen også. Jeg har lært, jeg kan vej nu. Hvilken sæt er det, jeg skal lide? Åh ja, Markus. Det der kan jeg godt huske. Det der kan jeg spurgte dig, kan du huske det her? Ud af Men vi var lige kontrolleret lige nu. Nej. Det ved jeg ikke. Eller jeg er bare så den her tid til at køre automatisk. Ja. Jeg slår lige fra ham. Den her og den her. Kan du egentlig godt komme over? Godt, man kan justere fart op og ned. Okay, skal jeg lige prøve at sætte den til at køre på 10 km i timen? Og sådan der. Oh. Oh, den kører langsomt i en trakt. Den er lidt 10 km i timen, ikke?
Ah, jeg havde mener på højre fart. Jeg har fundet sådan noget skrammel, som du lige skal læse op i min vogn her. Vil I prøve at se, hvordan eller i vores vogn. Nu kører jeg, Mikkel. Er klar? Nu kører jeg. Så når I henter, jeg går med gaden. Åh, ja, Markus. Jeg sidder bare og snor. Du må tage min gummigæb, det har jeg ikke. Men jeg siger, jeg sidder bare eller rød. Det var bare lidt. Så røg jeg helvede på det. Tag lige pænt. Jeg røg bare helvede på det. Det er så... Yes. Du skulle sætte, at den der var rundt. Okay. Hvad kommer vi hen? Skal du hurtigt hente den der? Ja! Jeg kører lige lige last til om. Ja, du må ikke tage nogen gummibæl. Kommer lige hurtigt. Jeg er lige over i din last nu. Over i min last? Ja, den vil respawne. Ja, ja. Mikkel, den her vogn er ikke den bedste her drej, må jeg sige det. Ej, den gør sådan... Den hopper sådan sindssygt. Ej, det er ikke helt galt her. Hvad for noget skal jeg tage med dem igen? Jeg skal vel parkere din truck. Det her? Det er viden, Mads. Det er viden noget. Yes. Det er lidt dumt, skal du sige der. Jeg skal to. Hallo, jeg spørger nogen i gummiden nu. Jamen, der har vi gummiden. Ja, hvide land. Ja. Jeg magter ikke på typen. Du kan enten vælge at proppe det bare lige ind i ladebrønden, vi skal lige godt bare... Eller vi skal bagge... Jeg kan køre lige din... Ej, jeg smidte bare min bong. Jeg rykker lige, så du kommer ind. Det der vine derovre. Det var bare smidt op i din vogn. Mikkel, du er mig, der kører. Prøv at se, vi. Det er mig, der kører. Jeg kører på noget din dims. Hun er 1000. Det er mig, der køber den. Jeg har købt en ting til dig, Kasper. Hvad er det? Hvad er det? Hold mig, jeg ved, hvor jeg kan løse af henne. Okay, jeg skal løse selv noget og en af ting. Jeg gør ikke. Eller nej, jeg tror ikke, vi skal bruge den her alligevel. Kan man køre i eller hvad du har købt? Og jeg har solgt den her igen. Men du må godt lige få den her ting til at plove. Den her skal snart så. Hvor vi skal snart så. Den eneste grund, på grund af, at vi væltede med en lastbil, det var på grund af, at vi kom nok med soft. Det er meget faktisk. Så det tror jeg, han lidt af fans skyld. Hvorfor? Kan vi bruge palleløfter? Ja. Kan vi bruge palleløfter? Hvad er det? Har du købt den? Men den har jeg på min gummide. Så bliver den der holdt over ved Ja. Hvorfor har du bare købt den derovre? Der skal man nok hellere bruge en skov. Prøv at se her. Jeg skal også bruge den der. Jeg tror kun jeg har en palleløfter.
Okay, så lad os nu den her, den er pænt langsom, den her. Jeg køber den gummiged, som du har, Askel, som der er nogle andre. Hvor skal jeg købe en mod gummiged, eller køber den her? Nej! Oh. Shit! Jeg kommer til at sælge din skovl! Min? Du, ja, men jeg skal nok lige købe den ny til dig, så respawn den. Du vil ikke lige sælge min skovl, vi har den stadig. Nej, på den der røde traktor. Jeg mener du gør det? Årh, den går. Ikke skæm. Mikkel, kan du godt lige tage skoven og... Eller kan du tage min træt, så gør du det lidt hurtigt. Jeg har noget andet. Jeg skal lige køre den her over. Kasper? Og hvordan det der skrald, der er det her? Hvad for noget? Ja, det der lige. Ja, næsten. Jeg kan næsten ikke få det. Vi skal ikke bare købe og købe og købe, for man har ikke en plads. Ja. Ja. Men Mikkel, jeg tænker nok, at begge vogne bliver fulde af det her. Og min er noget næsten fuld. Okay, min er halvvejs fuld, så... Mikkel, prøv at se min hjerne. Jeg har nu kun på de to, der er smil allerede, så... Hvis jeg tog den der med fældig, så har jeg den med fuld. Det er dødning hoved. Jeg ser den her med fuld. Den er den meget ja. Vi bruger ikke lastbilen til det der... Hvide pisser. Jeg gider ikke bande min skyen. Kom på grund af farme, så gider jeg ikke, og sådan noget andet hele andet. Så gider jeg godt. Vi skal køre mig til at skænde hjem. Ja. Men Mikkel, jeg har bare et problem med, at jeg næsten ikke har fået op. Ja, nej, hvis jeg har fået op. Hey Mikkel, prøv lige at komme hen til mig, kan du lide det? Men det kan bare, hvis jeg kommer med en gummiged. Prøv lige, ja, min er næsten fuld allerede, så jeg skal ikke læse mere som fuld strøm. Er min fuld? Nej, min. Er der meget af det, der er hvide noget? Det er ikke meget. Men halvdelen er næsten nu. Men det er mig, der hænger fast nede i jorden, som jeg ikke er fattig, så... tager jeg bare til alle sidst med en traktor. Men vi har ikke nogen skål til en traktor. Jeg har en traktor med frontlæser. Der har du ikke nogen skål, så der har du... Hvad har jeg? Der har du en palle. Køb min skål, så. Okay, du får den her skov. Og min er allerede fuld, så... Fyld du bare op i min tøm. Hvad? Prøv til, så kommer du til at respawne, det er forkert. Ja. Og der er fald... Der er i hvert fald... størrelse på skovlen. Der er meget stor forskel på en gummiged skov og en... Ja, min lille skov, ja. Jeg har ikke lige en huskring. Men hvis... Eller prøv lige at gå tilbage til starten. Hvad står tiden på? Jeg synes bare, den flyver. Hvis nogen af jer, I kan hjælpe mig med sådan, hvor jeg kan give ham penge. Så må jeg virkelig gerne sige det til mig, tak.
so verhammt das vierte. Denn der, den Kommentar im nächsten Video. Also machen wir es geben, Leute. Das ist ein Black Hellwolf für Hand Harpen, Leute. Wenn du dich nicht wenn du kommen wir jetzt mal. Aber nur die Hunde, die nicht in den Ball umgehen. Dann hol ich mir das mal. Dabei, hallo. Wendy. Wendy, welchen Bierskerl kann ich? Was? Welchen Bierskerl kann ich? Denn da liegt ja. Komm, mir jetzt mal. Nur ein Schuh. Hör mal, du meinst das so blöd. Ja, da. Wegen Hass können wir stehen. Mal Leute, komm mal in den Traktor. Warum können Menschen gar nicht ein Jahr haben, wenn sie sich in den Rund ist? Ja? Nein. Okay. Ja, woher bist du bei der Zwillinge-Deck verdient? Nein, das ist ja unruhig. Mit dem Wurst tut mir das Ende eh hin. Krieg mir Stelly her. Warum war das? Was Det er et godt spørgsmål egentlig, ja Kasper. Kasper, skal vi bare lade stadig her, end vi har lavet her? Jamen, jeg har fundet en. Okay, hvor er det nye lavet? Mikkel, se hvor langt så min bil er. Jeg er bare godt, det er slumhusen. Okay, Mikkel, nu du har det hele forfra meget hurtigt. Mikkel, prøv at se videoen meget hurtigt. Ja, bare kom med den. Der, det er videoen. Er du klar? Kan du lade stadig der, Kasper? Det kan vi heller ikke. Åh, jeg har det, jeg har det. Mikkel, vil du se videoen i hurtig model? Ja. Det er nok, hvad den siger. Så læser vi det bare op, den har lavet op. Jeg ser også, at vi var omkring en kommende dårlig. Mikkel, vi skal have en, jeg skal have en ny vogn, for det her kan jeg selv. Jeg er sygt dårlig. Jeg kan ikke dreje eller noget. Så må hønsene få det. Men jeg har et andet sted, vi kan gøre det. Jeg har det. Nej, den nægter. Jamen, jeg har et andet sted ved mur. Men jeg kan se, hvad jeg skal køre i.
Dann haben wir ihn. Herr du. Ich habe Gott, bist du kein. Ah, okay. Nächster, nada. Nee, das ist nicht mehr. Du lässt da noch sprechen. Wie lässt du deine Haare auf, Kaspar? Gut, so, Kör. Okay. Ja, Finister, ja, Finister. Mach ja. Holla Stai, ha, ja, Buddy da. Ein schönen Bär. Bär für Stelle, wir sind mega fertig, wir sind in den Norden. Ich mach selten, du schmeißt mit dem Mäste. Nein. Ich hab wohl geirrt. Oh ja. Ich geh ba. Okay, ja, alles in mit Mr. Klein Stai, ha, sind wir am Gummi, Kinder Stai. Oh, so, ja. Oh, ein Hilfen Handy habe ich. Ich kann gar nicht. Nein. Komm nur. Ja, okay, ja, hinter die Dänen. Ja. Die Bitter will ich so, die da. Mach die Nöte. Ja. Am Hilfen Handy habe ich. Mega. Ist selten. Und wenn der Ball immer beläuft, die Linie. Die da, die noch Quali spannt, ne? Aber die da Ping Ping. Komm mal da, ja, was ist denn Hünsebiel? Los, gell. Los, schnell, Leute. Entschall. Ja. Oh, ich hol dir Schalten verkehrt, Mann. Und halt einen Wagen. Ja. Du, dein Hünsebiel. Mega, der wird ein Hundespiel. Hat er auch einfach einen Baum da. Mega, der wird ein Hundespiel. Okay, du schießt halt aber hinten. Weil er den Tod ist am Baum. Der Tod ist am Baum. Okay. Das war nur ein Teil der Zeit da. Oh, ja, danke. Schalpen? Ja, nur da. Ja, wie hat der Blume in die Wunde, oder? Ich hab da irgendwie eine Betreibtanne. Nägel? Ja, jetzt hast du nicht ein. Ich hab drei Ball, ich hab frischen Ball in der Rohrkontrolle. Ich hab drei im Ball. Hallo, du. Warte, dick mal. Dann wird den Tratsch in die Hände kappen. Na, Noah. Er nødte hele at smøre en traktor. Det er svigt, du. Skal jeg sælge den? Ja. Ja, tak. Det kan ikke have lort for. Væk med lort i. Skal du lige have brug af din traktor? Ja, ja. Men de fleste andre dimser. Må få den samme traktor, men uden lavfødder.
I love it. Den her. Send lige billede. Ej, nu har jeg købt den til dig. Jeg håber, du er glad for den der. Det er den samme traktor. Bare uden lavfødder. Gider du hellere have den der? Okay, så har jeg den der anden en, jeg lige har købt. Ej, fuck, nu bliver det snart. Ups, nu bliver det snart nat. Jeg ser lige hurtigt tiden op, hvordan det snart bliver nat, okay? Vi har kun én i den her vogn. Kasper, jeg kører bare din maskine der nu. Vi har kun én i den her vogn. Hvad er det, spiller? What, du har mange point. Mm. Skal du lige vente lige? Jeg tror, hvis jeg rødte ud, Mikkel. Jeg har 12.000 tilbage. Det er samme handicap, jeg tror, som jeg var lige før. Shit, fuck et chok. Bare skal du aldrig hoppe højt. Skal du aldrig hoppe højt. Hurtigt hoppe af. Kasper, kom med det. Hvad? Hvor har bilen været med? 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 Kasper, kom lige hen med din truck. Prøv lige vand for mig. Du er blevet en traktor, eller hvad? Ja, jeg købte en traktor til dig. Bare lad den blive tændt. Stop for at slukke og tænde den hele tiden. Bare lige spænd den der vogn af. Mikkel, det her, det er bil. Mikkel, det her, det er bil. Mikkel, det her, det er bil. Hvad gør vi den her træt til Mikkel? Jeg kører med hjem. Det her, det er min vogn. Hvad? Det er ret skrænt. Yeah. Ja. Mikkel, eller her? Prøv det. Så kan du da Mikkel, den drejer, hva'? Jeg kan tage vandsædet dem. Her er det. Mikkel, så hvordan du kører. Og nu flatter. Så. Jeg har taget bilen. Jeg ved ikke, men det sidder så meget væk der. Skal jeg køre din vogn hjem? Har du vogn her? Kør du ud af igen? Men det er bilen! Bilen kommer til mig! Fanden laver den! Okay, men hvad for skin skal jeg have på? Lille mand! Ja. Yeah. Tyggemand. Eller tyg. Mikromand. Hold dig kæft med den stort ansigt. Kan du have en klods? Kan du mene, jeg sætter mig på taget? Jeg kan ikke sætte taget. Nå, hvad er det? Jeg er sådan,
Mikkel, han er bare ude af forhuden. Jeg skal ud af forhuden. Jeg skal ud af forhuden. Handicappet. Det er din tak til mig. Hvad? Fordi jeg skulle spille noget fakta der. Mikkel, nu kører jeg handicappet. Mikkel, det her, det er mændelig fart. Jeg kan ikke have mig handicappet, hvor jeg kan tænke. Hvor er det handicappet, Mikkel? Jeg har fået en traktor. Men nu er det tydeligt, at det er kardiner, hva'? Men prøv at se, hvad der sker nu. Det er sgu ikke tydeligt, at det er kardiner, hva'? Ej, jeg skal ikke have det der på kæmper. Så hvad? Jeg har fået et træk top, Kasper. Hvor? Har jeg fået? Skal bare respawne den? Mikkel, det var den bil! Den døde meget hurtigt. Oh shit! En papkasse til. Jo. Mikkel, så er det den bil! Prøv at se den her bil! Speederen i bunden. Se, var det ikke bare den bil? Hey, vi skal være vognfulde, eller gør vi bare sådan her? Der tror jeg, vil du have min Missy Ferguson, eller hvad der er udtalt? Hvad? Må jeg have min Missy Ferguson? Ja, det er fint. Må jeg godt have den der røde vogn der? Ja. Ja, får jeg vogn med, eller hvad? Ja, ja. Du må godt få den der vogn der. Den der vogn må du godt få. Vil du det? Ja, ja. Og så har jeg Missy Ferguson. Og lånetraktoren, hvor skal den stå? Mikkel, prøv at se den her bus. Lånetraktoren? Ja, og det er den. Den kan jeg lige holde. Skal jeg lige over i min ende? Det her over, det er min familie. Ja. Men Mikkel? Ja? Har jeg så med sig færdighed og vognen? Ja, ja, ja. Jeg skal i hvert fald have noget større. Men på et tidspunkt skal vi nok sælge nogle af det til. Mikkel? Den her sædning. Hvad? Den her sædning. Eller den her, eller den her. Den der. Hvor var det, vi læser det her? Nå, jeg er nødt til. Jeg læser lige hurtigt alt det her. Bare. Ja. Det er ikke han lå det ikke i min gummigheder. Lige var det korn, eller en lille vildt noget. Jamen jeg skal lige hurtigt sætte bolden her. Det er en enkelt snemand, du gør. Så kan du lige hellere sætte den op, så kører jeg lige hurtigt ind i min gummighed hjem. Så kan du hurtigt min gummighed hjem. Men Mikkel, kunne du ind og aflåde det der, eller hvad? Kan du godt gøre det? Ja, ja. Jeg er egentlig kappet. Og kører ind, og som I sagde, samtidig. Men du har stadig den sort. Ja. Hvad nu, Markus? Se, Mikkel, det er den almindelige, eller den. Den. Du skal bare sætte sådan. Skal jeg beskytte forruden, Mikkel? Skal jeg ikke beskytte forruden? Jo. Prøv at se, Mikkel, hvordan jeg beskytter. Nej. Jeg prøver lige låntrætten hurtigt. Wait, bro. Ja. Han faldt væk fra forhuden. Hvad? Jeg ved ikke, vi kan låne lånetræt til at smalte op i. I hvad?
Og det ved jeg, kan man blive. Nå, så vi bare bruger vogn til den. Ja. Hvor tager jeg lige til en handicap, please? Den er lige perfekt, at du kan vinde i smalderen nu. Hvad laver du? Nå, du har tænkt dig på den. Ind mod det vinde. Nu skal jeg have vogn med. Og jeg har nok lyst til at aflevere den her, men jeg gør det. Grunde til de her to ting, jeg egentlig var det stor hjælp. Lad os lige høre det her snakke. Er du med tilbage? Ja, en lille smule brug, der var. Der kan du håbe til det. Grunde af den her traktor, den har vi haft, siden vi lavede den mappet. Ja. Kan du lunde i en gummikød? Ja, ja. Åh, ja. Du har en vild sky. Okay, jeg er godt nok ikke meget spørge, jeg skal sætte det her med gummikød. Shit! Hvad nu? Nå, du runder. Jeg skal lige låne din nej, Mrs. Den her rødning, ja, jeg er i Ferguson, ja. Bare det sådan her. Hvorfor er den rød? Den er med skoven på. Eller hvad? Den lå noget med til Ferguson. Hvad er det, du lå med at færre på? Wait! Nej. Vil du vide, hvad den der... Shit. Det er ikke min gummikæde, der holder lige præcis her. Det er din gummikæde. Jeg vil med at fylde en lille bitte vogn op, så jeg kan fange til fange med gummikæde. Jeg kan få 1.000 kilo i den her vogn. Kasper, vil du vide, hvad vi skal bruge det der til? Hvad? Hvis vi skal have frø. Altså, vores bestemte slags frø. Det er en frø, der hedder... det er til at lave korn med. Ja. Jeg kunne jo holde en ting. Yes. Så kan I se alle os mods. Hvor er det sådan, jeg tænker. Kan
Kasper, jeg har en anden traktor, vi kan bruge som lånetraktor. Eller deletraktor. Hvad er det, har du købt en eller hvad? Jeg har slet ikke set, hvordan den sidder. Jeg vil komme ind til mig til det. Jeg vil komme ind til vaskehallen. Der er en lille rød en. Vil I ikke se, hvordan man kører? Mikkel, det her er en bandebiker. Men, og ved du egentlig, det her er en bandebiker. Mikkel, hvordan skal jeg sidde? Sådan her. Ja, sådan her. Sådan her. Mikkel, skal jeg vise dig, at det er en bandebiker? Mikkel, den er faktisk meget god, vil du se? Hvor skal lånetraktoren stå henne? Det er ikke en bil, jeg skal ud og køre i. Jeg har godt set. Jamen, jeg har måske en ny lånetraktor. Det er ikke hyldst, jeg skal sætte sådan her. Det kan godt. Sådan der. Hvad er det? Sådan der. Nu har jeg fændt. Nej, du husker det. Fændt? Ja. Der er en lille helt beskidt en. Ja. Og dobbeltdæk. Ja, den har jeg også forstå. Ja. Og lige kom med en lunde traktor. Du ved ikke, hvordan den eneste traktor siger. Jeg har kun plads til en, det siger. Men ikke, hvor er den anden lunde traktor? Den kører jeg lige til bondegården i. Først skal jeg lige se det, Mikkel, inden jeg kører ind. Inden jeg kører ind. Er det vogn med, eller hvad? Ej. Der er plads til begge to. Er det tune og ruder på, eller hvad? Ja. Her er en mere lånetraktor. Vi kan have to lånetraktor. Altså en med vogn. Den sorte kan man have med lånetraktor. Er du sikker? Den her dammer som sindssygt. Nå, må jeg prøve? Hoppe lige ud af den. Den sorte kan også være noget en traktor. Og det der skal jeg bare ikke køre i. Nå, var der ikke meget.
Teil Brand, das ist mal. Jo, ja, und für mich. Der Tunnel. Na, warum? Wegen den Sch- also wegen dem Schorker, wenn du uns hast, oder? Den Roller lassen wir da annehmen. Ich denke mal, ja, hat Schorker vom Selbstzeug. Schorker-Selbstzeug. Na, mein Gott. Hey, wir haben die Ding. Dann war Markus bei dem Gegend. Wie kommen wir zu Mai? Wie kommen wir zu Mai? Ich habe es von Nee, wir sind wegen der Leute, die haben nur. Mhm. Die Leute sind zusammen. Das ist ein Lohnchen, nicht wahr? Ja, was hat er? Und Mai, ich habe es von dir schon. Gele ting. Det er nogen, der skal bruge. De kunne også have været en historie. Eller hvad? Vi har mark nummer 10 åbenbart. Hvad nu? Det må du selv. Så kan lide det, så. Så gør det. Men Mikkel, hvis jeg er sikker, at en af den ånden træt med vognen, ikke at du holder med mig, hvis jeg har sendt det. For jeg har lige lidt til plads. Ja, ja. Okay, jeg har at spille, det har jeg Fortnite, Gang Beasts, Rainbow Six Siege, så Minecraft og Fortnite. Okay, prøv lige. Jeg har Minecraft, Fortnite, GTA, Rainbow og Minecraft. Faktisk er lidt sådan. Jeg kan se Fortnite, Spotify, faktisk er lidt sådan. Der Call of Duty, Apple Legends, FIFA 18, FIFA 19, andre racespil og Minecraft. Men Minecraft er vores idé. Ja, men jeg får dem to måneder. Kasper, prøv lige at rive din mikrofon ud af ind. Den begynder at sige sådan en sindssygt mærkelig død. Hey Mikkel, en af lønstræsserne med vognen, den der grønne, der er hvide, den står med mig lige nu. Og hvis du ved, hvorfor vi bekører os som majtjærsker her, så er det på grund af, at der er ellers ikke noget sted, vi kan parkere dem. Mikkel, prøv det gamle. Oh, yeah. Jo, mig til, skal man skal holde herinde. Alle lånede ting, man skal herinde. Men nej, bare én. Nej, at... vognen til mig, den der, der volder. Den har en, Mikkel. Vognen til mig, der skal, den der volder handy. Der er den. Fint. Jamen, vi kan bare stille vogn et eller andet sted. Ja, det er også fint. Men hvis... Okay, du må godt bekære mig i taskeren derinde. Kun mig i taskeren, ikke skærbrød. Skærbrød, den kan du bekære et andet sted. Det har jeg nok en idé om. Okay, så smider du skærbrød et eller andet sted. Men hold da, det er ikke fint her, da. Vi kan ikke... Vi kan lige vil komme ind i et lader. Jeg skal bare lige hurtigt købe en lade først. Skærbrødene, dem finder du et eller andet sted hen, hvis du står. Hvor står du nu? Mhm. Hvor er vi din fælde til at stå med, eller hvad? Ja, tænk mig, nu kan jeg ikke bare bruge den. Åh, godt, det er den herovre. Det er grund af den første til at... ...gå med skærebord.
Men Meg, jeg har en idé, Meg. Kom væk. Kom væk, Meg, jeg har en... Få lige spændende skær på dig. Nå, vi er lige gammel, at jeg skal hente den anden majtasker, hvis jeg lige kan finde den. Du skal skære på dig, jeg skal bygge. Okay, så hvorfor har mine to forskellige majtasker? Jeg ved ikke. Den vi holder. Nu forstår jeg heller ikke, vi har det. Det har vi bare, guys. Og hvorfor? Nogen vidste, at nogle af dem, at de skriver dem i de kommentarerne, eller hvad? Vi er her. En gang så havde vi sådan en maskine her. Jeg tror den er noget til her. Oh. Nej, den er ikke derindover. Den er herindover. Så havde vi den her. Der er rabat på den. Der er minus. Okay, hvad er det for en? Den der græsklipper. Hvad for en? Græsklipperen, som vi ikke har solgt. Som vi åbenbart har. Der er 15% rabat. Jeg kan bare komme hen i toggen. Jeg kan bare få lige sporspon over toggen. Åh, jeg kan lige holde mig til skal du hen. Okay. Vi har to i Holland skærbror. Og så en sind mig til skær. Og så en i Holland mig til skær. Kaptajn, jeg kan sørge spørge. Kasper, glæder du dig til, at vi skal sove sammen, hvis vi må? Og du er ikke! Hvad var det? Kasper, du skal lige hurtigt gøre det der sjov noget. Altså, nej. Plov. Bare sådan plovskud. Nej, det gør den ikke. Den gør det som lort. Så vi skal selv gøre det. Bare det. Bare gør det. Nå, men så skal vi, så sælger jeg ploven, og så køber jeg, altså, så bruger vi riverne. Ja. Jeg ved ikke, hvis du kommer om snart, eller hvad? Jeg har faktisk lavet helt perfekt mønster med til... Hvad er mig, Jesper? Til ham, altså. Det er sjovt. Ikke som lige ned med mig, Tesskron. Jeg er på vej. Nu slår du hans film. Bare skær på den, så kører du bare der ved den. Jeg slår dig ikke der. Hvad så? Mikkel, skærper dig hernede, og så kører jeg. Hvad er den bil, og så kører vi skærper? Er det ikke bare sklæ? Tak. Det burde være min lillebror, der river mig i skridtet. Hvorfor er det hele tiden pause? Mikkel, kom lige hurtigt. Lad nu af mig. Ikke pikkefinger.
Ich bin so, Free Salt, gratis Salt. Kan vi ha salt 500 dimse? Så lad være, Markus! Kan du ikke så lad være? Men jeg er længe, jeg er længe her. Lad være! Men ikke kommer det. Jamen, prøv lige fuck! Kan du ikke bare lige hoppe af? Prøv at se, hvad du har gjort! Det har ikke gået en skid! Se, hvad du har gjort! Eller se, hvad jeg har gjort, min jeg. Vi kan komme ned med skærmen. Vi kan ikke komme op og hente det med utro. Nej, jeg skal nok komme ned med det. Hvor skøn dig. Jeg vil ikke prøve at blive det, jeg tror, jeg kender genvejen. Jeg kan huske dig. Og det gør ut, ut, ut. Så ved det, at det gør ut, ut. Mikkel, jeg kender ikke genvejen. Tak for mig. Godt. Vi kan bare lige blive, at jeg kommer lige her. Mikkel, du må ikke gøre noget. Hvad skal du? Ja. Du tog kloner på hovedet. Mikael, jeg synes noget andet skal jeg prøve derovre. Er ikke perfekt at tage den. Det er natter. Det der kan man bruge sin tråd til. Ja. Lige så kom, som vi har købt en tråd, før jeg gør det her. Det er bare, jeg har købt tråden for sådan 100 år siden. Og det gør ud. Det der er virkelighed, det var min tråd på frem og tage alt tilbage. Den rør dækket. Ja. Dækket rør sådan en kæmpe dæk. Åh, for helvede. Kan vi give det skub? Og der. Ja, så. Nu skal jeg bombe. Jeg kan ikke se en skid lige. Jeg kan se en helt vildt skid. Men jeg kan ikke se en skid, hvad jeg laver over lige her. Den har du sammen. Kan måske ikke bakke det lidt, eller sådan noget. Jamen, jeg vil næste problem, så jeg ikke engang kan sige. Hvor er det bare? Men det er ikke nogen træ, jeg kan hugge i. Der er en chance, så kører jeg lige ind. Jeg kan ikke se noget, som hvis der er en chance, så kører jeg lige ind i et træ. Kom her. Ja, det er fint. Jeg kan ikke gøre det bedre, hver eneste gang, jeg er træ.
Jeg tror ikke, Big Brother holder en. Der voller mange æg! Det lader din traktor, du ved det. Kan du med mig og sætte jer, Kasper? No. Nu ved jeg, hvad det her er til. Det er til hønsen. Det der hvide noget, det er bare noget, jeg satte dig. Okay, vil du med op og sætte jer, ikke? Kan vi da gøre det? Jeg skal lige op og bekende en traktor. Vi skal bare bruge bilerne. Kan du lige vente lige 2 sekunder, hvor jeg skal lige spørge min største stemme og rum. Jeg ser mig rum. Så er jeres fritid. Jeg spiller også nogle gange stream, og så er jeg ude for, og så spiser jeg så de der sådan der, så arbejder, og så kører traktor, så kører gummiged og alt muligt. Ej, gummiged, hvad den der mini-truk hedder i. Vi har også en truk, men her prøver nu. Minigraver har sådan. Sådan en her, hvis man lige så vil have den om måtten. Sådan en her bare en dværgmodel, der står lidt valgt op. Sådan en her bare sådan en her nede. Eller det er sådan en her. Sådan en der arm har den. Altså det er bare sådan en mini maskine. Sådan en her på en måde, jeg. Bare med en skovl. Hvorfor skulle du egentlig vide, om din storsøster er vågen? Ah, ja. Du skal ikke køre på sens, du skal ikke køre sens, du er på vejen. Bare jeg lige at spise. Du skal ikke køre sens, du kære, Brunna. Kan du huske, hvor mange gange vi skal respawn os biler? Mhm. Her ved broen kan du sgu ikke lide rundt, du. Det er altså ikke en off-roader-bil, det der. Tror jeg det. Snyder og sælger jeg ikke. Ja. Altså, jeg skal lige ud af skoven i går. Det kørte lige på en marken og lige. Jeg venter lige på dig, Kasper. Jeg venter lige på dig, Kasper. Ja! Hvad er der? Det er der ingenting. Kan du godt frede sådan til mig? Du er ikke, at vi skal sove sammen, Kasper. Jo. Er du glad for det skid, du fik i Fortnite? Jo. Hvor er du henne? Den er der. Jeg kan nok tage om et par timer. Sådan har min tid. Jeg ved godt, du bare kører, bare kører du. Lidt der ikke min bil, der er vel. Ja, jeg kan bare løbe en træt, så. Skal jeg komme ind til dig? Ej, jeg kan tage ud af min bil, så pigerne er sådan.
soon. Kasper, prøv lige at hoppe over i min bil. Hop lige over i min bil, Kasper. Så kan man bare høre det fræsende der til dig i din bil. Og så bytter vi. Ja. Der er en cola i bilen, så den må du godt tage og drikke, hvis jeg kommer. Ja. Der er også lidt chips. Kims chips. Det er langt. Det er længe før nu. Hvad der kommer du i dag eller i morgen? I hvad? I farmen. Der hvad? Hvad kommer du? Dag eller i morgen på farmen. Om 30 millioner. 2 minutter, du. Jeg er så gød på fodret. Ja, den her gønnes godt vogn her, mand. Jeg skal være ankyldt ind i vandet. Kan du måske godt lige vente på mig? Ja da. Nej. Jeg skal lige hurtigt have min markfræser. Tak for bil, du. Må jeg komme med en bil? Ja da. Jeg skal bare lige ud herom. Hvor hurtigt skal vi køre? Bare ved de 100. Oh, shit. Jeg skal i hvert fald ikke køre 100 i hvert fald. Det er virkelig 100. Fik 225 for at sælge æg. For alle millioner æg. Der kommer simpelthen en parkering. Hallo! Du viser mig, at man var begge biler. Jeg ser hurtigt. Hop lige over din egen vogn her. Hvilken? Krillen. Mikkel, jeg har lige noget at vise dig. Vi mødes her med bilerne. Der er Mikkel. Krillen! Jeg tror, du kan ræde. Måske vil du lave meget ræde? Ja da. Og hvor? Kasper, hvor længe jeg er væk? Skriver det plov? Nej, det er så plov. Det river. Okay, jeg sælger lige din plov. Eller den river. Og vi spørger lige den store traktor til herren. Det kan jeg godt hente til dig, hvis det skal være. Og jeg skal nok hjælpe dig med at rive. Tommy. Du får den lille rive, og jeg får den store. Hvad der bare er. Ej, den er ikke lille. Den er nu mega stor egentlig. Hey. Jeg har gjort den helt rent stejmæssigt. Jeg skal bruge den blå til at rive. Den store blå. Nej. Den gule har den lille. Ja, fordi jeg skal lige have en anden. Jeg skal lige gøre min helt ren også. Hvad synes du, om jeg har gjort den ren? Er det ikke flot, hvad jeg har gjort? Nej, jeg skal have den store, du skal have den lille. Den blå der, det er den lille. Nå, skal du ikke have den traktor? Ej, jeg skal have den blå.
Jeg vil have en Kasper, vi skal lige aflevere den her hen ved dem. Skal vi ikke det? Vi afleverer lige en gule. En gule afleverer vi. Kan du lige hen og aflevere den? Nej, jeg skal have den her. Men så skal jeg nok give op en gave til dig, at du gør det. Så skal jeg nok vente på dig. Men det er ikke den her, det er den der gule traktor. Ja, den afløber. Ja, hen. Og så vil du selv gøre det. Okay. Hvor er det der selv skulle låne? Jeg skal faktisk gøre det. Jeg skal gøre alle de her rene. Eller vi beholder den bare. Ja, vi kan altid bruge den. Vi afleverer den senere, så. Ja. Kan jeg have en fænde at købe, eller hvad skal jeg? Hvad laver du? Nej, du skal ikke holde med mig. Det er din. Den der ser ud. Fint nok. Han skal have det store skænderi ind til mig, for jeg er lidt mistet. Og jeg skal have den her ind til mig og holde os en stor træt her. Jeg skal have røven med en til min lade. Skal jeg også. Det kunne egentlig være fedt, hvis din rive var rød. Rød, hvorfor? Må du have en rive, der er rød? Nej. Skal jeg nok købe en, der er rød til dig? Den der nej, jeg skal bare den her. 10 meter. Wait, det er ikke den største egentlig, den der 10 meter. Ah, den du har, den er 14. Min den er sådan nok sådan 12, sådan noget. Min traktor, den passer i farven. Alt det der, du kan se, der er sådan mærkeligt grimt ud, ikke er plovet. Det kræver vi. Og så skal jeg ikke med så efter. Det er faktisk ikke mig, hvor vi driver hende i, er det ikke det? Ah, vi skal revne over alt. Vi skal revne over alt indtil derude. Hvordan, vi skal i hvert fald rive alt det der kornstubber. De der rester af korn. Ja, hakker af korn, det er det eneste, vi skal rive. Ja. Og så det der gule handband, så vil vi dem til bygge dem så. Ja. Og jeg er faktisk ret lang. Der er masser inde hos mig af det der. Okay, jeg kører bare lidt jure med den. Gider du godt at have handballer? Gider du? Nej. Eller forskel. Det gider jeg ikke. Fordi, hvis du gider, så kan jeg tage bare rigtig langt. Eller jo, så skal du have firkantet. Ja. Jeg skal ikke have den der runde skrald, der skal stoppe hele tiden. Det skal spættes ud. Jeg skal i hvert fald ikke holde den lige 7,5 år, så luk den bagende på den. Nej, det skal jeg sgu have bare spøt ud. Skal jo have sådan en maskine, ikke? Hvor de nakker op. Ja. Og jeg gider ikke til at tage en traktor eller et eller andet, og så var en plov. Eller sådan en naptor, og der er bare nærmere den ordentligt fra. Og må vej. Vent til den. Det bare få det meste væk.
Var det den där plogen? Så vi bara får 11 vägar så här får färgen. Ja, så höst och så ny mark. Ja. Ja, så ska jag bara så den här mark, mens den, min den er autopilot. Ja. Den er for autopilot, eller hvad? Ja, det kan den godt. Så plover vi mark nummer 16, eller... Jeg vil plove mark nummer 16, ja. Så... Ja, og så skal jeg så den. Ja. Men det skal vi i hvert fald bare blive færdig med i dag. Vi har haft de her grimme marker i lang tid. Ja. Hvad skal vi lave sammen? Så er der gode marker. Mark nummer... 6. 3 har korn på sig. Skal vi købe den? Ja, rundt. Jeg lader bare traktoren stå tændt. Bare løb over. Ja, det er sikkert. Okay, så. Okay, vi plover den her lige efter. Vi har høstet den. Ja. Hvor er det, de skal gå? Okay, hent magtaskerne, hent magtaskerne. Jeg henter den gule. Men det er den der først. Jeg vil nu skal vende skærbrorne også. Altså. Det er lige meget, hvor mange skærbord du får bare, så længe du får et skærbord der. Yep. Ja. Det er samme skærbord. Jeg sender på autoblå. Kom, se din drutte dog her. Jeg takker. Prøv lige at køre klar igen, så skubber jeg dig. Så skal jeg skubbe dig, eller hvad? Ja, det går meget. Vi skal skynde os, Brunna. Ellers bruger når det bliver sådan noget ukrudt. Ja. Ah! Hvorfor sagde vi ikke at bare så måske et autopilot? Nej, så høster det til, så er det sådan noget... Jamen, altså river. Ej, det vil jeg heller gøre selv, trods alt. Okay, jeg kan ikke få den alt den over ud, så tager den anden en. Okay, jeg gør den så. Kan jeg lige få dem ud, eller hvad? Jeg får dem ud! Jeg gør det hurtigt, jeg kan, så skal jeg. Om du brænder ellers, prøver vi ikke noget kogen. Flyt dig så. Kan du huske, du ikke kunne sidde stille i går? Kan du få dem ud? Flyt dig nu, bak det lort der nu. Bak køren fremad. Jeg vil sige, jeg kunne godt se begge ud, men okay. Jeg har respawnet den ene. Okay. Nej, undskyld, men det betyder, at du kan få den. Jeg tror ikke, du kan få den ud, men... Det kunne jeg godt. Så. Hvor høster du? Bak nu træ. Ej, det tager fandme ikke, men den lige den kan kun køre 2300 i timen. Ja, vi skal have en ny af den der. Den er den der fandme lort, er den ikke der? Det er der så jo, vi havde den. Ja, der er vi lige for råd til en ny maskine. Det er nødt ikke, når vi sælger den, og så er vi lige for råd til en ny maskine. Mikkel, vil du være F'eren? Nej, vil du være Thor'en eller Etteren? At hvad? At Jason. Jeg tror, vi købte den for 300 kroner, gjorde vi ikke det? Okay. Oh my god, man kunne køre igennem busken! Ja, man. Hvor mange penge har du?
100.000. Og Mark kan få for den der majtaske, vi har lige nu. Den er en lille dortefint. Okay, jeg kører den for 100.000. Okay. Du starter bare den anden ende med den her. Ja, lige der kører kun virkelig langsomt. Og når jeg skal hælde den med hendes skærpolt, den ligger. Du skal fandme ikke gøre det på autopilot, det her. Jeg skal aldrig heller gøre det selv. Og når jeg har til dig, gør jeg autopilot. Hvem? Nå, Rive! Skal vi ikke bare rive selv længe? Nå jo. Og så... Så er det klart en hel tid. Never. Mark nummer 6, det er den man starter med. Det er den. Pænt stor endelig. Ja. Det er faktisk fint, ikke størrelse. Jeg må have kæftet mig til at skære langsomt. Jeg siger. Jeg kører den over. Hvor er det meget gerne? Den kan hun køre 23 km i timen. Og jeg havde den næsten. Jeg var for langsom der. Fuck, jeg kan løbe hurtigere end mig til at skære. Ja, nu hænger det her lort også fast. Hvad? Mikkel, du kan godt køre igennem her, hvis der er. Okay, kan nok ikke køre igennem bomben, hvem er fanden? Den her dør er fanden, jeg må lige må sige det sammen. Mikkel, hvor er vi? Vi vil ikke. Han, din bil er låst ind i den her. Jeg tror faktisk, at han er mand. Jeg går over så mand. Lad det slutte at køre og køre ind i lad mig tage min bil. Og i skærbrød. Min lukken. Eller får vi aldrig der lort fra i? Hallo Kasper, jeg kender dig stik, Kiver. Hvem er vej? Så god. Nej, du sidder over i traktoren. Ja, jeg skal lige i traktoren. Ja, nu får vi aldrig der lort fri. Men der er fucking hundredvis af biler, mand. Hvorfor står jeg, hvad vi kører bare? Kør lige så stille til her. Kør det, fordi de der to biler væk. De der tre biler væk. Så kunne man vel også gøre? De kan bare flytte sig. De der snotbiler der. Nej! Vi slår det ind på de der snotbiler, kør. Okay, jeg har en måned til. Godt, den her, den er fandme pause pilot da. De får ikke mig til at køre den her på marken der. Glem det. Hold da. Den her, den er Peter Malt med langsom der. Ja. Jeg siger, det er langsom. Og det skal ikke så meget ret lang tid om at smide den
Temperatur. Zur Hölle, dann geht das. Og der kom en, der har set en lille bitte smule med. Mikkel, se Jasons mave. Jeg henter lige hurtigt en trok til sådan, der har vogn på. Nej, det skal vi også have. Jeg tog bare en af dem. Jeg tog bare en random. Du må ikke tage nogen af mine trok, sagde du? Nej, jeg tog bare en af min egen. Hvor er den første, jeg så med vogn på? Så har du dig selv lov, eller hvad? Så har du selv lov, så er det her. Jeg kører det dig. Så er der ikke klart til din død. Det er ikke sin mand over, ikke? Han laver ikke en byld. Skal jeg fyre ham? Ja. Jeg skal halshugge dig. Jeg halshugger også den første. Du fyrer dem! Madista. Så sidder der en anden til at køre den. Imens jeg lurer, de holder øje med sådan noget andet. Okay, jeg holder lige hurtigt øje med den her lidt, så den gør det rundt. Prøv lige til at stikke og en skid igen. Og bliver han fandme også fyret, du? Ja. Bare kig sådan ind i min gang i lang tid. Prøv at kigge om sådan 2 minutter. Sådan. Du kan også bare sætte din på autopilot, så heller ved det. Ja. Jeg skal gøre det selv. For jeg ved, autopilot, det gør det aldrig ordentligt. Ej. Jeg lader bare min trak, der skal tændt, den der, jeg har. Ja. Nu vil jeg gerne gøre det selv. Okay, han har egentlig gjort det godt, så... Det kan simpelthen være, jeg har gjort selv allerede bare herovre, i det sted herovre. Der har også været et kæmpe stykke herovre. Jeg har set herovre med mig, helt det øverste stykke har jeg taget allerede. Prøv lige at hoppe ud i din traktor, så jeg lige hurtigt kan se det. Hvorfor holder den helt ind i busken, den her? Nå, den her. Mikkel, jeg dropper den tredje. Den tyre er kommet. Find den, den kunne i hvert fald ikke tage en fast, da. Den. Ja, ja. Ej, skal du så allerede? Arh, jeg venter lige lidt. Kan du sige, du har taget et kæmpe stykke? Okay, helt der over hjørnet, der har du taget alene. Alt det her nede er næsten færdigt. Alt det her nede. Nede mig, der. Du gør det et godt job. Ja. Men hvis jeg kunne se, havde du fået penge. Så har du nok fået 100.000. Kan jeg ikke gøre noget. Ja, måske 250, hvis du gør det super duper godt. For alt det, du har gjort til venner, kan den give dig 500.000. Prøv at være, så er jeg ærlig. Okay, en af mig, så skal jeg snart fuld.
Mikkel. Den er over i, følg nu hen til mig. Men nu er det i gang med at tømme den her Minecraft'er. Men det er noget over et hjørne, det kan jeg ikke få væk. Ja, det går nok så. Man kan godt se, hvad jeg har ikke helt så meget på min måske. Mikkel, okay. Hvorfor kører din traktor ikke? Kører det svin ikke? Nej. Hvad er det stille? Skal han også blive fyret, eller hvad? Jeg kan i hvert fald dråben. Og hej far. Spiller. Min Kasper. Og jeg er ikke selv hjemme. Ja. Ej, han kommer senere. Okay. Det er faktisk, jeg har faktisk gjort ret meget af hende. Hvorfor så du stille? Mikkel, kører du? Mikkel? Kasper, nu kører jeg. Hvad? Jeg kører jeg og plover. Hvad? Okay. Tror du lige, at jeg skulle stadig hen? Ja, egentlig. Så kører jeg. Så er jeg også skulle ud og køre. Ej, jeg skal da blive hjemme. Jeg skal bare lige hurtigt tage noget hop på fryseren af. Skal jeg komme og hjælpe dig? Hvad skal du? Nå, jeg skulle bare lige hurtigt ud til sådan en tis, så skulle jeg tage sådan noget hakkekød op for at fryse. Det er simpelthen meget, jeg har gjort det. Nå, jeg tror du sagde noget, du ikke kunne få i det hjørne derovre. Ej, det kan jeg heller ikke. Har du fået det? Nej. Det er lige majtaske, en af majtaskene så stille. Ej, det brønden er fuld. Okay. Jeg bliver tømmer den, eller hvad? Det er ikke min traktor, jeg holder lov at tage. Men er det din traktor også herovre?
Holder din traktor også herovre? Nej, ingen er herovre. Jeg er frygget. Og den lille Maja, for den har heller ikke en stor snab. Har du lånt traktor? Mm. Jeg har min egen. Min egen lille Holland. Men hvis den er godt, hvis den ikke kan nå i din, så kan du bruge lånt traktor. Den kan jeg godt, den kan jeg kun lige. Men du skal altså have det andet. Det her lort, det duer fandme. Mikkel, du har lidt over til dig og over dig, altså det kan jeg ikke få, for du har været næsten noget muligt. Du bagved det også, bagved det også. Har du bare lyst til at plove hele marken? Har jeg revet? Jeg har en lille smule her, og det kan godt være sådan. Er det så, man ikke kan se det her, vi har plovet? Jeg kan næsten ikke se noget som helst, men det er lige, det mangler selvfølgelig dernede også, det er kun det eneste, der mangler. Okay, en af mig tror, skal det blive blokket, så den ikke kan køre videre. Okay. Jeg bruger ikke lige på din touch, Mikkel. Journey. Det er mig, Tasker. Den gør mig på nerverne. Hvad er det der? Koster det ikke 400.000? Johnny. Det er egentlig lukkes nok, at vi har to mig-taskere. Synes jeg i hvert fald. Eller hæde. Skal jeg sælge den lastbil? Skal jeg sælge den der lastbil, du har? Den der. Brønne, vi bruger mere den anden store en. Mikkel, hvis det er, så kan du så helt op i toppen, hvis der er, hvor jeg har gjort det. Hvis der er, så kan jeg begynde ret meget hernede hjem. Og så kan jeg færdig den her ret hurtigt. Men jeg slår, at I kan de her to ting hjem. Her er tre. Eller nej, det kan bare gøre lidt senere, jo. Ja. Yes. Nu kan du have, det er en mig, der skal herover. Hvad helvede sker der? Mikkel, du er ikke helt færdig, Mikkel. Du mangler ret meget herovre endnu. Jeg skal jo have en del. Mikkel, du har ret meget over i din del. Det er ikke færdig endnu. Mark, du må elve, den er rødnet op under min.
Men Mikkel, du, alt det du har gjort hernede, det er ikke færdigt endnu. Du mangler ret meget endnu. Ja, jeg ved det. Eller Mikkel, kan du lige gå ned i din ende igen, fordi jeg... Nej! Yeah. Ja, for du har næsten ikke engang gjort noget, fordi alt det er ikke engang færdigt endnu. Hvad er det, kom mig, der skal nu? Mikkel, efter det der... Kan du måske skrue højere op for mit headset igen, for at vi ikke hører dig igen? Det er bare mig, der ikke snakker så højt! Nå. Det kan ikke magte sådan at snakke højt. Ja, jeg skal nok. Ja, 100.000, 136.000. Og så 553. 136.503. Okay, vil du have handballer, eller gider du ikke have handballer? Du kan godt have handballer. Okay, vil du? Ja. Yeah. Så slår jeg det lige til. Men den er marken, den er færdig over. Mikkel, jeg skal også gøre ret meget over for din side, for der er næsten ikke sket noget, som helst, så skal jeg sådan helt forfra. Jeg prøver, at du ikke gider have det, hvor det skal ligne til noget, der er plovet. Jamen, det er mange af de her striber, der er halvt godt muligt. Og det er bare på grund af, at der er sgu to ting der. Ja. Jeg skulle sørge for mig, taskerne. Jeg skulle også sørge for... Ja, men det var ret meget over din tid, det gik ordentligt. Den meget efter, tur, så skal vi høste den meget, eller nej. Han er pæsler. Så skal vi rive den her mark. Ja. Jeg parkerer dem ligesom, bare de kan gøre klar til at køre. Du starter med at køre mig til skanere først, efter til at starte med, og så kører vi til min traktor hjem. Du kan køre mig til skanere hjem, så kører jeg i gang med sådan over. Jeg må køre bomben lige hernede. Kan du godt rive hen af, så ikke op og ned, men hen af. Ej. Det er ikke ret. Jeg er måske ikke lige. Det er ligesom, at du bare længere. Det er bare tage virkelig lang tid, når Mark har overgørt alt selv i udløsning. Er en Mark ret stor derovre, eller er det ret lille? En lille smule stor. Helt stor. Det skal du hjælpe mig over. Gider du ikke have de her stræber her? Nej, egentlig. Det eneste, der mangler det her. Jeg er færdig med hele marken. Jeg har næsten gjort hele marken selv. Jeg skulle også lige høst. Hvorfor er det alle mig, der skal være stille i? Men det er mig, der har slukket den. Vi skal køre hjem. Skal jeg lige køre over, eller hvad? Der er sådan, du kan åbne sådan en låg derovre. Hvad gør, kan du fandme ikke af min lille? Jeg er ikke ret stor, der. Ah. Jeg vil gerne lige hilse at sige det, at jeg kan kun en bil, som kom derind. Ja, prøv! Hvordan skulle jeg prøve siden? Nej, en glas. Du bestemmer sig op, jeg gider hjælp. Det er bare sådan, at du skal gå op på den anden mark. Det tager pisse lang tid. Jamen, jeg sidder min på autopilot, så skal jeg,
Ja, det bliver bare sådan ligesom en kys, eller sådan det, jeg kun skal dreje. Ja, det gør jeg kun nu. Jeg begynder at få grædt ud i armen, så gør jeg det. Du må godt løfte den op. Det går nok, hvis der kommer traktorspor på marken. Det går sgu nok. Oj shit, jeg er egentlig nået ret langt. Ja. Kan I hjælpe dem efter derovre, eller hvad? Det må du vel godt, eller kan du dig selv? Vi skal bare køre på den anden marken hurtigt. Du må godt køre på den anden marken til dig med den. Jeg gør begge ting. Og jeg skal nok tømme den der anden træk. Jeg skal nok tømme traktoren. Ja. Vi må da hjælpe dem. Jeg tror, jeg glæder mig til sommeren. Jeg glæder dig til. Vi vil sove sammen. Ja, hvis vi nu. Som jeg nok tror, vi ikke må. Oh. Ja, ja. Jeg kan gøre noget. Jeg kan lige køre lidt længere ud der. Eller nej, det høres du ikke. Det var fint nok. Jeg kan ikke meget længere end den her bøde her. Hvad? Jeg pakker lige min sammen. Eller skal jeg bare vaske os i det uger, eller hvad? Det går sgu nok. De bliver lige godt beskidt efter 2 sekunder. Altså, hvad det? Bare vær de 2 sekunder med det, indtil vi er med. Mikkel, så du herovre imens jeg går over den anden okay, man kan egentlig godt få sin traktor igennem. Men Mikkel, så du herovre, eller hvad gør du? Ja, jeg så der, hvor den der fændte er. Så du lige her nu her, eller hvad? Eller venter du? Ja, jeg så lurt i min gang. Hvordan kommer du igennem der hurtigt? Jeg skal hele vejen uden. Nå, jeg kunne godt komme igennem låden. Det kunne du også da. Nej, men jeg skal hele vejen udenom, før jeg kan gøre det. Har du tvillingedæk på? Nej. Jeg har lavfødet dæk. Jeg har bare normalt dæk, eller traktordæk nu. Okay, nu er min pause på noget, så skal jeg lave en sår maskine. Det er den her, tror jeg. Ja. Og sår maskine, den er værd til fald ret lille. Vi skal have til ret lille. Er det godt til ret mange timer? Nej, timer, minutter. Vi skal i hvert fald have den her. Okay, vi nåede det lige præcis, Mikkel. Det er noget, at man allerede ikke kan høste stoffer. Vi nåede det. Mikkel? Vi har et problem. Hvad er det? Jeg så sådan op og ned. Han så til siden. Du kan bare stå ham til at gøre det op og ned. Men det er mig, der skal til at gøre til siden. Jeg ved ikke, er det på siden, vi skal gøre det, eller hvad? Du bestemmer bare, hvordan du har lyst til at gøre. Så skal du bare lige hurtigt perfect time det. Bare kom videre, forskynd dig. Jamen, jeg kan gøre bare det andet der. Vi kan bare til siden med den.
Og jeg skal da tjuse, vi så er gang, mand. Vi skal nok følge den op, tager den. Den her? Ja. Ja. Det er det, vi skal bruge det der hvide lort til. Snakker du til mig? Det kommer nu til at sove, det her gør du kun ikke. Hvad? Jeg har ikke engang... Nå, ja. Jeg har ikke gjort det her. Jeg har kun gjort det her én gang. Ja, en gang én. Sådan... Mark. En halv. Men traktoren kommer i hvert fald ikke til at hænge fast der. Hvad er sådan, man prøver lige til at vente på mig? Jeg vil leve i min vej, jeg vil følge med dig. Men jeg sætter lige på autopilot, jeg kan ikke mere. Okay, ja, jeg kan ikke lade sig nok. Men jeg sætter lige på autopilot, jeg kan ikke mere i hånden. Jeg sælger lige den ene af traktorer. Hvad er det for en? Den der rødvin, jeg synes ikke, den er så fed. Synes du? Nej. Hvad skal du købe? Nå, jeg kan bare købe sådan mere af dem her sømaskine, så du skal hjælpe mig. Ellers bliver vi fandme aldrig færdigt, da. Okay, jeg kan sælge en ting. Du kan da selv slå den, træt til vogn. Skal vi bruge den? Nej. Vi bruger en masse egen maskiner, for at være ærlig. Prøv lige at vente. Jeg kommer lige. Prøv lige at vente i 2 minutter. Jeg sælger lige hurtigt mit lånetingene. Så maskiner, så får du i hvert fald en shit. Ui, har jeg ikke råd til 2? Den her har et smart træ, der gør den her. Slik ham om. Hvis den godt kan komme ind igennem formet fordækkende. Så er bagdækket bare lige nogen over. Jeg kan få mit bagdæk til. Eller er den lige for stor? Honest.
Okay, so, so touch me. Ba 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 ba. Tiparuski. Vi har mange ting. Tiparuski. Open cover. Familien Hannes. Tiparuski. Okay, så skal vi have nu den. Prøv lige at være med at skrige. Skal du skrige ihjel af en kniv eller hvad? Det er vores dyr, bare. 5.040. Stopper du med at skrive? Yeah.
der med de tager med i 160 km. Uh, er lige i vej i Volvo, vi er den. Ej, nu har jeg aha! Nu er det et kamera. Nå. Uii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 
Baby, jeg skal svare, jeg skal nå den her fys. Det skal jeg til klokken, det skal jeg være der klokken 2. Hvad fanden er det? Noget med sage, at du giver så lort, du gider af. Ja, jeg kom til at respawn din vogn hjem. Jeg har købt 2 af dem. Du må godt køre den her vogn hjem. Og så skal du køre til en silo med den. Så kan du få sådan en eller anden Slask fyldt op. Han respawner. Jeg ved det. Du skal altså lige hurtigt tage den sorte traktor, du har med tvillingedæk. Eller tage en anden en. Og så skal du... Jeg har ikke tvillingedæk, jeg har ikke tvillingedæk. Okay. Prøv lige til, når du med hurtigt lønne din traktor. Jeg har faktisk hentet gang med funktionen på en tog. Hold da, jeg skal faktisk se noget. Fuck. Fylde op i Aarhus. Baby, skal vi spille Fortnite? Men det kan vi ikke spille. Er du sikker? Ja. Kan jeg prøve at logge ind på det hurtigt? Jeg spiller tid som sindssyg. Mikkel, jeg er ude af træk, så kom nu. Men du skal også have fylde op. Prøv lige at komme med, løb lige med. Hvad? Løb lige med. Mikkel, Martin er allerede færdig. Det virker godt, det er lige meget. Hvad er der galt? Mikkel, den er nye magt, den er færdig, du så. Mikkel. Martin er færdig med tid. Det er værst, at vi så for Mark nu her. Den vil vi stadig være gang med. Den er færdig. Nej. Ja. Jeg købte en ny sovmaskine på den anden. Men den tog altså 1000 år, så jeg købte den anden. Så nu skal du gå ind til F5%. Okay, så kører du lige her til tuneren, eller derinde ved starten. Når du lige har købt en bil, så skal du køre derover, når den er fuld. En af dem er fuld. Så skal du køre til derover, når den starter.
Hvad skal jeg nu? Kør hen til, hvor starten er. Hvor, når du lige har købt en køretøj, så skal jeg burde have hende også. Hvordan så skal vi fylde sådan noget mere lort op i den der... Den... Hvad nu, Markus? Hvad det gør, Markus? Du står og sparker mig som sindssygt. Kasper, hvorfor skal jeg til sådan en massage? Ui, nu er min controller stået! Måske lige skal I se skærmen. Ja. Det er jo bare pausen, så er det jo. Nu skal vi følge det her. Hoop op. Det er mange ret meget i nogle lange vej, må jeg sige. Har du en mere af dem her, eller hvad? Har du fuldt en anden, så vi skal op, eller hvad? Men det er det, jeg gør med. Der er nok mange poser der. Er en af dem der er fuld, Kasper? Og de der ting der? Ja, jeg er på vej til Kønsberg nu. Og da jeg skulle fylde min op af den der 5.000! Der er sådan nogen gønning. Men for helvede, slut jer nu. Men jeg har prøvet at se, om man kan få bilen herfra. Men det kan ikke... Det kan den lille professionelle nørd ikke. Slut jer! En bil holder sig selv, og du kører jer udenom. Hey, altså. Jeg ved ikke, jeg hænger fast. For det er sådan, der er mig, fordi jeg ikke gider at finde noget at køre. Ja, så kommer jeg hjælpe dig. Det kalder jeg kraftigt med provokerende, hvad I laver nu. Ja, så kommer jeg med hjælpe dig. Hvorfor du kom fri? Lad mig være. Hvad for? Jeg er tæt dig. Jo. Nej. Det er det provokerende af. Men ikke alle biler holder bare stille. Nej! Lad mig være, Markus. Jo. Jamen, jeg kan ikke... Jeg kan ikke finde at gøre, så de ikke er der. Jo! Du er Markus til at prøve. Markus, hold kæft. Er der biler? Ja, yeah, det holder stille på vej. Oh my god. Nej, så er der ingen biler. Der er nogen, der skal være biler. Ej, nu hvad fuck? Og jeg er din. Kom. Jeg kan ikke finde ud af at slappe fra, hvis kun jeg har kørt det for 100 år siden. Markus, hold om morgenen. Hvad er det? Markus, slap nu din fucking røde. Okay, jeg starter lige hurtigt med at fylde op i min, okay? Jeg skal jo tjekke, om der er i. Mangler lige en smule mere. Eller, nok tre den her. Så min... Hun må jeg ikke. Jeg kan ikke købe en fænd til mig, og så jeg gør det der. Nej. Jeg har sgu da ikke penge til det. Men lige så kan købe en... godt så den her kan få palleløfter på. Jeg har blivet af den, så. Jeg ved ikke helt, om den kan få det, men... Den tror bare, det er den der klods foran. Jeg gider tune. Skal jeg skifte far på din klods? Også på den basen. Nej, du skal bruge den, eller tipper den som sindssyg. Bare så tænk på, at okay, du kan ikke få den. Du kan ikke få den der. Skrald på. Desværre.
what time he bombed on this? It's how long you are. Oh, I bet. Trick me, Nado. Oh, I am so what is not. But it's a family and a man. It's a class, it's soon. I still want to kørt ud med, eller hvad med? Hvad stemmer du? Eller hvad? Wait, jeg kan ikke den sidste, jeg skal bruge egentlig. Nå, du har sikkert godt det der. Okay, en mere, så er min færdig, mine. Eller to. Min mangler mange. De mangler. Og så mange, som jeg har fået lige nu. Fire, så videre. Hvilke synes skal du købe 15 derude, eller hvad? Jeg køber bare 15. Okay, de skal have 6, tror jeg. Hvis det... Hvad er det? Okay, nu mangler min ikke mere. Kan jeg tage 15, eller hvad? Nej, det kan jeg ikke. Jeg skal købe den med gødning. Mere gødning. Lidt med ned med gafflen, lidt med ned. Lidt med ned med gafflen, ja, ja. Og så kan du fremad. Så jeg lidt mod min trotter. Jeg er sådan, ej, lidt med ned. Lidt med ned med gafflen. Så bare lige dreje dem lidt mere fremad. Fånden, lidt mere fremad. Fånden der. Og jeg er god til dig, bare med det. Og jeg er roer. Mikkel, pæt shirt. Du skal ikke bruge det der blå. Nu kan du godt bare tage din traktor førende i. Den kører jeg over. Men den var fuld af redderne. De her to her, dem skal vi ikke bruge. Du ser jo din hjul over. Hjem til os igen. Du får et svævetur. Nej! For helvede, min god. Ja, jeg er hurtigt dig, bare. Du har fået en, og så mangler vi de her fire her. Ej, hvad fanden? Ja. Hvad nu? Den har gået 20 i lige nu. 2. Hvor mange skal det i? 5. 5? Ej, der er jo stadig lejsten. Ja. Ved du, når Oscar kommer hjem på ferie? Nej. Hvor mange der skal i Fortnite egentlig? De står bare glor på det der ven. Mette spiller Fortnite. Men hvorfor kan vi så ikke gøre det? Skal vi prøve? Jeg prøver bare lidt at lukke på forhånd, og du bliver hvordan. Hej. Jeg er sikker på, at vi har banen. Hvis jeg kan lukke ind på Fortnite, så gør vi det. Så vil jeg godt spille. Men jeg kan jo ikke spille det. Hvorfor? Så shit i går. Du kan da prøve. Hvis jeg kan, så kan du det også. Nej, for når jeg har været inde på Fortnite. Nu er klokken 1. Så det kan være på nu. Godt, så fylder du min op.
kun ind på Fortnite, eller bliver du ind på Farming? Hvis jeg kan spille det, hvorfor er det så nogen mening, hvis jeg går ind på det, så jeg kan spille det? Ja, det er det. Er det ikke en lille smule dumt? Jo. Men hvis Mette har bare kigget på ventet hele natten, og i her i morgen. Fuck, hvor er det dumt. Siger du det? Jo. Avenger er fuck og kan lige kigge på bare hende på stjernerne. Walla, en, to, tre. Jeg spørger mig, om jeg kan komme svømme i aften. Der med jer. But I'll get funny. Ej, jeg ser livestream. Hvad? Er det den? Er det Farming 17? Se. Nej! Står vi på semi-stream? Glem det ikke, jeg så ikke sige det. Du skal få tjæ. Hvorfor? Det er gammel død. Din mikrofon larmer som sindssygt. Sidst en dødsende. Men ved du, hvor mange af dem kan tage? Nej. Gud på noget. Gud bare. Hvis du gør en lille stjerne. Ej, det bliver kedeligt for Mette. Ved du det? Jeg synes bare, at det er super kedeligt. Det er nogle gange det. Helt sikkert. Mikkel. Mette siger bare vinde til. Det er bare stadig det samme. Som i går. For helvede! Har vi virkelig spillet Farming i 2 timer? Åh, mand. En lille bitte Søren-kasse. Kan du komme ind på Fortnite Battle Royale? Nej. Det er ikke at komme ind. Før jeg skal se det andet. Hvad der gør på Kasper? Mikkel? Yep. Hvis jeg får en gamecomputer, så skal vi lære, hvordan vi laver livestream på lige. Sådan et bjerg? Ja. Hvad skal vi, hvis jeg får en? Så vil jeg have et bord siden af min PlayStation. Og så vil jeg have det sidde og se det, min egen livestream også. Med den anden computer, jeg har. Så vil du sige, at det er sin egen stream 2 gange? Ja. Yeah. Altså, jeg ser det på en anden computer, og så ser jeg det på kommentaren til min computer, en anden også. Nå, tak. Kasper, der er en oven på dit tag. Du ikke for den af? Nej, egentlig ikke. Prøv lige at holde stille. Åh, oh, jeg er god. Nej, det var ikke af dig, der gør noget. Nej, jeg kan bare ikke mure. Hvorfor kører du ikke den anden vej? Den er meget hurtigere. Må hurtigere. Ja.
attack a big honey. Cabin, put up. Look at that. Kan du kunne lige låse ind i min vogn? Nej, ikke. Men ellers kommer du aldrig ind. Altså fra siden. Bare bak. Kom nu. Jeg har været ude. Du må bare ikke klikke trækant ind over L1. Brønne, så fucker den helt op. Jeg skal starte op for sikkerheds skyld. Ja, tak. Okay, skal jeg starte op, eller hvad? Get off my tractor. Bye bye! Ja. Nej! Okay, jeg skal lade gøre det, Bare kør med den. Du skal bare køre. Jeg vil ikke skære ind i mig, at stærke er traktor. Nu kommer du. Du skal i hvert fald få det rystet, eller klare det her. Der. Eller hvad? Er det ikke lidt en sådan? Jeg er sandt, at jeg er stærk. Vicky, hvorfor bare tager du højre eller venstre? Eller tager du mellem der, eller så? Jeg drejer mod mig selv, jeg drejer mod mig, hvis du ved, hvor, jeg plejer, hvor din skærm plejer at stå. Du kan den modsat vej af mig. Hvem mod dig så? Hvis du skal komme mod mig, så kom mod dig selv. Men prøv at ikke at ramme tårnet. Det der er slået op der. Kaptafing, kaptafing, kaptafing.
ich kann gerade einen Anfang machen. Okay, zack, vergesst mal auf ein neues Video. Bis gleich. Ich will like. Oh, subscribe.